Okay, velkommen. Nu skal vi tage ind i. Det kan man ikke så godt se. Hej mor. Må jeg lige sige hej til min mor? Ja, hej. Hej. Okay, sygt. Så nu er vi på vej ind i noget, der hedder Universum. Der står lige en dinosaur der. Så lad os komme on. Nu står vi så inde i Universum. Og vi skal vente her fucking lang tid på, at vi kan komme ind og se på nogle dyr. Hvor hurtigt er du fra 1 til 10? 1000 barm. Okay, nu står vi simpelthen herinde, eller vi skal til herind. Der sidder dogndyr der. Wow. Oh yes, det var mega nice. Det er Nords Emilie. Det er fucking klamt her. Det er Nords Emilie. Det her, det er når den giver stød. Rør, så giver den stød. Krig, vil du sige noget til vloggen? Shout out til Brun Seo. Marco er for en god YouTuber. Tak. Hashtag nye buber. Hashtag gamle buber. Hashtag pik. Hvad så alle sammen? Skud til Noah Sallings YouTube-kanal. Tjek nu, han er bare ordentlig nice. Nu har han en sodavand. Det er en svensk første sodavand med strawberry watermelon. Taste test. Lad os smage. Lad os smage. No go. Det smager af en falsk hembær. Fuck, det er ulækkert. Okay, nu er vi lige kommet ud af regnskoven. Der er den. Nu skal vi hen til hejerne. Fuck, det er ulækkert. Vlog Septum. Nora, hvad siger du til udkommet indtil videre? Jeg synes, det er sgu sjovt nok. Det er okay. I kan nok ikke se så meget, men vi er inde ved fiskene nu. Så det bliver nok sjovt. Okay, så vi ser nogle søheste, der kører der. Så har vi sådan en klam fucker der, nogle søstjerner, sådan der. Så er vi inde ved krybdyren, der er kameleonen. Der, den ligger der. Så er der Vlogception her. Woo! Yay! Drenge, jeg fandt Nemo! Jeg har fundet Nemo. Jeg har fået Nemo. Der. Det er engang en søhest. Jeg har ikke engang lavet introen på videoen. Men der var ikke en Velkommen til Jalla Piratfisk-dej. Woo! Spis mig! Dreng, det er en drag. Det er en drag. Hvad så, drenge? Så nu har vi en, hvad er det? En elevator. En elevator. Der kører op ad her. Fuck, jeg forstår Det er faktisk lidt klam. Ja. Jamen, jeg er simpelthen blevet en rummand. Ja. Hvis I kommer på Universum i Sverige, så send et billede af det her til mig. Okay, hvis I ikke kan se det, så drejer jeg rundt. Bare en amerikansk actionfilm, søgen. Det der peger fucking meget, jeg kender min lillebror. Okay, så nu skal vi snart hjem af. Så yes. Marco han overtager vloggen lige om lidt. Okay, ja. Shout out til mine 2 kanaler. Brødre Seo og MO. De er meget gode. Og nu er vi så på vej ind i byen for... Vi skal shoppe. Jeg skal ind på den gyldne måge. Det er McDonald's. Nej, vi er lige forvejen. Vi skal ind på McDonald's, mand. McD!